alle sammen, og velkommen til en video. I dag har vi Linus med. Ja! Og vi skal, vores kameramand her har lavet 8 forskellige udfordringer. Og jeg kunne forestille mig... Hvad kan jeg mærke? Jeg kan mærke, at I skal gå ned og like og subscribe. Og det er lige nu. Og den starter. Det skal lige siges, inden vi starter. Ja, vi ved ikke, hvad der er. At vi ved ikke, hvad for nogle opgaver det er. For det er vores kameramand, der har lavet den. Ja. Ja. Sten, saks, papir. Bedste ud. Ja. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Nå. Hvem starter? Det gør du bare. Tag den her. Lad mig lige se. Samle Lego-mændene rigtigt på under 1 minut. Har du tid på, kameramand? Okay, det har du. Fair nok. Hallo? Her der er Lego-mændene. Hvor skal jeg gøre den her? Bare smid den. Okay, jeg lægger den. Ja, bare læg dem under her, når vi har... Ja, jeg kan bare lægge dem under det her krus. Ja. Sådan der. Nå, spørgsmål. Er det mig selv, der sætter tiden i gang, når jeg siger nu? Okay, det er det. 3, 2, 1, nu! Kom nu. Af med den der. Ud med den der. Kom, ud med den. Bare se. Kom nu. Det siger jeg ikke er forkert. Men det er løgn, mand. Af med skabet. Det skal bare af. Af med hovedet. Og på med den her. Men den der. Kom nu. Så fast. Oh my god, jeg er meget stresset. Kom. Christmas man. Op med armen. Sådan der. Har du? Mærkeligt tingest. Er det bare sådan? Ja, det er rigtigt. Så er det klar. Tak skal du have. De er samlet. Ved din challenge. Ja. Dem her, dem ligger jeg bare foran. Lego-mændene er klaret. Kom i gang. Så er det så min tur. Sådan det er også ved at blive regnvejr. Det er lige meget. 4 år senere. Nævn 5 bilmærker på 8 sekunder. Det er ikke sådan som... Er det ikke for eksempel... Du må ikke hjælpe. Ja, okay. 3, 2, 1. Mercedes, BMW, Audi, Rolls Royce, Ferrari, Lamborghini. Det var 6. Ja. Ja, det var da easy. Nå, tak du. Ja, min tur. Yeah, I want this. What? 4. 1000 sekunder senere. Og der er ikke sket noget. Sådan, nu er der sket noget. Bøv, du skal bare have vand i hovedet. Den er ond, den her. Nå, okay, men så er det sgu bare op i... Nå, jeg troede ellers, man skulle drikke det måske. Nej, det... Shit. Jeg vil have den her i hånden. Nej, det må du ikke. Hvad? Jeg skal da tørre mit hoved bagefter. Nå ja, okay. Nå, jeg er også selv i det, ikke? Det er sgu da dig selv, der har puttet det i. Ja, det er rigtigt nok. 3, 2, 1. Det var det. Det er koldt. Nå, tak for vand. Det er en tur, jeg gider ikke mere. Nå, okay. Ja, den der rescue. Hvad i alverden? Det er bare for sjov. Der kommer nu. Nå, min tur til at trække en. Ja, jeg håber, du bliver våd. Grib i peanut med munden i luften. Du får 5 forsøg. Easy. Jeg skal gribe en peanut i munden. Må jeg få en, hvis han ikke griber? Okay. Jeg beholder den her på, så har jeg en paraply. Okay. Jeg prøver den lige her. Nej, fuck. Minus. Okay. Du kan godt. Kom så. Fuck. Nej, jeg var så tæt på! Rødhættet. Nej! Fuck! Du har sidste. Bro. Jeg var så tæt på. Det må bare være med. Kom nu, Gud. Please.
Fuck! Men hvad skal han så? Men hallo, Melina. Vand. Melina. Skal jeg også spise den her? Hvis du vil. Ja. Ja. Giv mig det der. Fuck. Åh nej. Siger du Okay, jeg har ikke regnet med at have sådan noget, det var så dårligt. 3, 2, 1. Hvad er det derude? Okay, tak for vand. Nå, min tur! Ja, vi bliver lige nødt til at rykke vinkel, fordi det begyndte at regne lidt. Ja, så... Ja. Nå, Her er, hvad jeg har fået, som... Nu må jeg se. Okay. Nævn 5 dyr på 6 sekunder. Jeg skal prøve! Under her. Har du Okay, jeg er klar. Er det bare noget, jeg siger nu? 3, 2, 1, nu. Kat, dyr, hund, krokodille, træller. Nej, shark. Jeg kan ikke. Det hedder det ikke en haj? Jo. Tæller shark ikke som haj? Har jeg så gjort det? Har du ikke det? Jeg nævnte det i hvert fald på under 6 sekunder. Det har du. Mhm. Han klarer det. Yeah. Nå, Så din tur, Linus. Jeg håber, du får en, hvor du skal have vand. nej, det håber jeg ikke. Det håber jeg. Lav et, Det er også bare dejligt. lav et kryds med shippetåret. Fedt. Er det ikke bare sådan her? Lad mig lige prøve. Må jeg prøve? Nej, det kan man jo ikke. Nej, det kan jeg ikke. Ej, Prøv. Du må have vand, hvis du ikke kan. fuck, jeg kunne. Du skal have vand. Bare prøv at krydse. Nej, hvad fanden? Jeg tæller den ikke lidt. Nej. Hvor mange forsøg har han? 1 til. Amen. Amen, hvad fanden laver jeg? Vil du have vand? Der er vist vand. For helvede. Så er vi jo nødt til det igen. Okay. Så 3, 2, 1. Mm. 3, 2, 1. Blup. Det var ærgerligt. Ja, lige nu sådan lige fået vand, fordi han ikke kunne klare Ja, challengen. ja, det Så var nu er det min tur, og der står, lav 10 armbøjninger, easy nok. Åh, det er nemt. Det var sgu da... Det var sgu da Ud på det våde. Det var snyd, at jeg skulle få sådan en svær en, og han skulle få sådan en nem. Hvornår begynder vi? Jeg tæller. 3, 2, 1, nu! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ja. Yeah! Jeg er glad for, at det ikke var på et minut, fordi så tror jeg Altså ikke, det der, Louis, det gør vi hver gang til karate. Okay. Ja, det er Det er nemt. Ja, det er nemt. Nå, din tur. Tag en af random. Jeg er ligeglad, bare så længe du får vand. Men, hallo, det var den samme der. Den der lav 10 armbøjninger. Den havde han ikke lagt væk, så jeg laver lige en om en. Ja, my little stupid. Løb en runde om huset. Det er ikke fair. Må jeg løbe med? På 50 sekunder. Skal jeg løbe med den der? 50? Jeg tror ikke, der står 50. Nej, 30. 30? Skal jeg Shit, tage jeg har jo ikke engang de gode sko på. Skal jeg tage... Så løber du med. Okay. Linus, jeg er bare med. Skal vi ikke lige åbne alle tingene? Jo. Ja, det gør du bare. Okay, der er ikke noget med den at gøre. Så skynder. Sådan der. Ja. Nå. Ja, jeg kan ikke holde den åben. Nå, er I klar? Ja. 3, 2, 1. Så er han bare sponset. Han hopper bare over hegnet. Jeg skal med. Nej! Han er løbet. Han har taget løbet. Okay. Han har gjort det på 17. Så er der ingen vand. Nej. Det er sgu dejligt. Ja. Så tager jeg lige den næste.
stå på et ben i 10 sekunder. Skulle det være svært? Nej, det er det faktisk ikke. Så det er lidt sådan, jeg ikke fik rundt om huset. 3, 2, 1, nu. Det er jo easy, det der. Men man skal også passe på, at man ikke hinker, fordi så er det jo lidt unfair. Nå. Så har man ikke bestået. Der stod bare Stop. stå. Hvad? Stop. Tiden er gået. Det var nemt. Svært var det heller ikke. Nå, men så er vi nået til den sidste udfordring. Okay. Og den er jeg æren at få. Hvad? Jeg har lige et spørgsmål. Skal jeg gøre den sidste ting også? Lav en Nej. værmølle. Ja, skal jeg være med til at lave den også? Kun hvis du vil. Jeg skal, Okay, men så laver jeg den for jeres skyld. jeg skal lave en værmølle på. Er det ikke bare at gøre sådan her? Kan alle se det der? Er det væk? Sådan der. Okay, nu fjerner jeg det. Sådan der. Bare at gøre sådan her. Jo, er det alligevel ikke. Er det ikke sådan her? Nej. Okay, jeg prøver. Okay, easy. Var det rigtigt? Lad os sige det der det er en medium. Okay, jeg prøver igen. Det er okay. Ja, mand! Men jeg synes lige for seernes skyld, at de lige skal tage vand begge to her til sidst. Nej! Det er for at starte. Nej. Det er min nummer 3. gang. 3, 2, 1. Hov. Nej, hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Mit håndklæde. Nej. Jeg skal sgu da lige bruge det. Du kan tage vand, så kaster jeg det over i hovedet på dig. Nej. Okay. Giv mig. Værsgo. Han dør. Nej, okay. Det gør han ikke. Okay. 3, 2, 1. Ej, det gør du ikke. Ej, selvfølgelig. 3, 2, 1. Lækker vand. Ja, det var simpelthen alt for den her video. Så hvis ikke allerede... Og husk at like og subscribe. Ja, det er præcis. Gå ned og like og subscribe. Tryk på den sorte knap. Eller den røde. Og så også tryk på like. Ja. Det var ikke så rart for ham, kan jeg mærke. Nej. Nå, Ja. vi ses. Hej hej.